Hvornår? Hvornår fatter du, at du og jeg er et smeltedige, babe? Selv med bind for mine øjne og mund, selv på kanten af dødens port, kæmper min sjæl for mindet dig om, at sammen, sammen, babe, er vi bare bedst. Hver for sig, men så sammen. Hvornår fatter du, at min kærlighed til dig er ubetinget og for altid? Uden dig vister min sjæl og krop hen til en nedbrudt kompostbunke af uforløste følelser og drømme. Og jeg sover alene nat efter nat, dag efter dag. Nat efter nat, dag efter dag. Du tog afsted med et nattog. Du vender hjem i en hvid limousine, fyldt med kærlighedens elixir, roser, myrte og jasmin, og med et favntag, der viser, at du for altid er min, ligesom jeg for altid er din. I aften, lad os forsones. I aften, og alt bliver lyst og godt igen. Lyst og godt igen, babe.